køber chokolade, Lars. Hvad har du at sige til dit forsvar? Det smager godt. Der har jeg brug for sukkeret. Okay. Ja, men jeg skulle være vigtig prisen. Det er sådan, jeg har set, at der er sådan nogle basser deroppe. Nogle med sådan noget, der er både nogle med chili og creme. Det var IT-fjolserne, der går der. Det var IT-fjolserne, der går der. Jeg tror sgu de andre... Er der nogen af jer, der har set de andre fra marken af? Nej. Nej, jeg tror simpelthen ikke, de har lagt mærke til, hvor vej de er gået. Eller også er de bare gået tilbage over marken. Altså nogle af dem, der har... Kan man gå med godt Ja, de er sikkert mobil. Jeg tror bare, vi skal hjem, og så må de... Men der er ikke nogen, der har telefon med, vel? Nej, desværre. Prøv at ringe til dem. Prøv at høre, Christian. Men kan de forklare, hvor de er henne? Nej, men du kan bare sige, om de... Til højre. Ham, du gik til højre med mange. Kommer de ikke der? Nej, det er nogle andre. Sollys på min krop, mit sidste åndedrag hører op, og vand under mit øjelåg triller ud.